Vi skriver simpelthen ned i konsollen. npm init. Fuldstændig ligesom når vi skal initialisere et git repository, så skriver man git init. Når det er en npm-pakke, vi gerne vil initialisere, så er det npm init. Kan man initialisere en npm-pakke inde i et git repository? Eller omvendt, kan man initialisere et git repository inde i en npm-pakke? Kan man godt. Fordi hvem er der nu, der ejer npm? Det er GitHub. Det er ikke derfor, man kan det. Men det er to forskellige ting. Så jo, de kan godt eksistere samtidig. Det er ligesom tidsrejsende. Har jeg aldrig hørt den der idé om, at man ikke må møde sig selv som tidsrejsende. Fordi to af den samme kan ikke eksistere i samme tid og rum. Ja, det er det samme her. Fordi det er jo ikke to af de samme ting. Så de kan sagtens eksistere i samme tid og rum. Nej, jeg ved ikke. Men npm init. Og så begynder den at stille os nogle spørgsmål. Hvad skal pakken hedde? Den kommer selv med et forslag. Og den kommer med et forslag ud fra den mappe, den er i. Nu hedder min intro-bindestreg, eller node-bindestreg-intro, eller sådan noget. Og node må man ikke bruge. Så det sorterer den selv fra. Den vil gerne have, at min pakke skal hedde intro. Hvis jeg vil have, den skal hedde noget andet, så skriver jeg noget andet. Hvis jeg vil have, den skal hedde intro, så trykker jeg enter. Så siger den versionsnummer. 1.0.0. Det er første major version. Undskyld. Man skriver bare. Ja, det sagde jeg også. Den foreslår selv 1.0.0, første major version. Fint nok. Description, der har den ikke noget forslag. Der kan I skrive noget, eller I kan lade være. Det er op til jer. En beskrivelse af jeres pakke. Hvad er det, den her pakke skal? Og lige nu, der leger vi bare, så bare lad være med at skrive noget. Entry point, den er ikke vigtig lige nu. Så den lader vi bare stå. Test command, den er heller ikke vigtig lige nu. Det kommer vi til efter ferien. Git repository. Hvis man allerede har det her som et, hvis det allerede er et git repository, så finder npm selv ud af det og skriver adressen til jeres repository der. Ellers kan man manuelt senere gå ind og skrive det. Jeg trykker bare enter. Keywords, det er noget søgning. Hvis man gerne vil søge efter pakken, så kan man skrive nogle keywords der, så folk nemmere kan finde pakken. Author. Det er ikke en regel, at man skal skrive sin e-mailadresse i mindre end og større end krokodilnæb der, men det er sådan en konvention. Vel? Noget, man bare er blevet enige om, sådan gør vi. Kan man skrive sin e-mail i en browser? Det gør jeg, men du behøver ikke. Det er ikke en regel. Nej. Og så kommer vi til licensen. Den foreslår selv en IRC-licens. Jeg plejer at skifte ud med min, som jeg sagde før, MIT-licens. Og man kan ikke skrive hvad som helst her. Hvis I bare skriver et eller andet, I selv lige har fundet på, så siger den, nej, det er ikke en licens. Så man skal lige kende sine licenser. Men jeg bruger MIT-licensen, som jeg sagde før. Det er den der i bund og grund egentlig bare siger, tag min kode, brug den til lige præcis, hvad du har lyst til. Men hvis noget går galt for dig, så er det ikke min skyld. Så spørger den, er det her okay? Så trykker vi enter, hvis vi synes, vi er enige. Er det lykkedes for alle det her? Så har vi rent faktisk fundet ud af det. Fordi hvis I lige går op og kigger i jeres filtræ, så har vi nu fået en fil, der hedder package.json. Er det rigtigt? Og den ser sådan her ud. Der står ikke debug i jeres. Nogen gør der. Det kommer an på, hvordan man har sat sin VS Code op. Men det er bare en JSON-fil, hvor der er nogle forskellige ting. Der er et navn, en version, en description osv. Masse spændende ting. Okay? Der er nogle scripts her. Og de scripts, dem skal vi kigge på om lidt. Vi kan, eller det kan vi faktisk gøre nu. Vi kan selv sætte nogle scripts ind her, så hvor vi bestemmer, hvad skal aliaset for scriptet være, og hvad skal det script så udføre? Og det er bare nogle ting, vi kan skrive i konsollen for at køre vores program. Jeg kunne for eksempel lave en her, der hedder start. Og det, den skal gøre, det er, at den skal køre node app.js. Eller bare node app, som vi så før. Vi behøver ikke skrive .js bagefter.
Så det vil sige, hvis jeg i min konsol skriver npm start, så kører npm node app. Ligesom nedenunder, hvis jeg skriver npm test, så kører den det der echo error node test specified, men det er fordi, jeg trykkede videre, da den spurgte om test commands i initialiseringen. Ellers kan man skrive et test script der. Det skal vi også kigge på efter efterårsferien. Bagel kommer til det. Hvad siger du? Kommer hvad? Jo, lige præcis start og test. De to ord er nogle default ord. Ja, den der run. Yeah. Ja, nej, lige præcis. Det som Mohammed spørger om, det er fordi han kan huske noget. Der er nogle default script navne, som for eksempel start og test. Debug er vist også en af dem. Men hvis vi skriver noget andet her, hvis vi skriver pølsehorn, for det kan vi godt, så kan vi ikke skrive npm pølsehorn, så skal vi skrive npm run pølsehorn. Okay? Det er bare lige med at huske, hvis vi bruger nogle default navne, så behøver vi ikke skrive run. Vi kan godt, men vi behøver ikke. Det var det, du mente, ikke? Ja. Godt. Nu laver jeg lige et script, der hedder app.js. Og så laver jeg bare lige en console log her. Den kommer ikke bag på nogen, den her, tror jeg. Den har vi lavet før. Jeg kan køre det her script på to måder nu. Jeg kan køre det som før, som et almindeligt node script, eller jeg kan køre det via npm. Hvis jeg skal køre det via node, hvad skal jeg så skrive nede i konsollen? Node app. Hvis jeg skal køre det via npm. Lad os prøve. Vi prøver lige en Node-app. Så kommer den med min debug og alt det der, og så står der hej verden. Tada, det lykkes. Okay. NPM start. Sker stort set det samme. NPM fortæller mig lige, hvad det er, den gør. Den kører intro version 1, og den kører start-scriptet, som er Node-app. Og den fortæller mig også, hvor det ligger henne inde i den der mappe og alt muligt. Den fortæller mig en masse ting. Og så det samme som før. Kan I få det til at virke rundt omkring? Ja. Rasmus? I hvad for en? Altså i den her? Ja. Hvis du har lavet npm init, så har du fået det her. Ja, hvis du har kørt det ned i konsollen, npm mellemrum init. Og så trykker du bare enter, og du kan trykke enter mere. Mikkel? Jeg vil lige vise jer en ting mere, inden. Jeg skal nok komme ind til dig, Mikkel. Hvis vi lige sletter den der package.json-fil igen. Bare lige for sjov. Hvis man er doven, og man en dag har travlt, og man bare skal lave et eller andet testprojekt, som vi bare gerne vil køre hurtigt, så kan vi putte et lille flag på ved at skrive bindestreg y. npm init y. Det står bare for yes. Det vil sige, at vi vælger yes til alle de valgmuligheder, den kommer med. Alle de spørgsmål, som den kommer med. Det siger vi bare yes til. Så er den der. Så har den lavet en fil for os. Så skal vi ikke sidde og svare på alle tingene. Så har den lavet vores package.json. Så skal vi bare ind og tilføje startscriptet igen. Og det er jo en JSON-fil det her, så den skulle lige meget gerne have styr på, den syntaks. Eller rimelig styr på. Jeg tror Isabella kan den. Okay, spørgsmål til det her? Nej,
Pick a card, any card. Okay, så nu har vi prøvet at starte en pen pakke op, en notepad, som vi har startet. Den har nu en manifestfil, den her package ligger. Nu skal vi putte noget indhold i. Vi skal installere nogle dependencies. Det vil sige pakker, som den her pakke er afhængig af. Vi skal over vores egen pakke, som er en automatiseringsfelt, der kan noget for os. Men som jeg sagde før, der er nogen, der har skrevet de her fortolker og andre værktøjer til os. Dem behøver vi ikke selv skrive. Der er nogen, der har lavet det. Og en af dem, jeg synes, det er godt. Hvordan finder vi ud af, hvordan vi bruger det? Jo, vi går ud på hjemmesiden npmjs.com. Og så skriver vi i søgefeltet gulp. Så finder vi lige den der exact match. Det er sgu nok der. De skriver faktisk ikke, hvordan man installerer den. Jo, der står det. Øverste højre hjørne. Her. Kan I se det? Hvad skal vi skrive? Jamen nede i konsollen, der skriver vi npm i gulp. I, det står for install. Så tilbage i konsollen. Og så skriver vi npm i eller install gulp. Enter. Og så står den lige og snorker lidt, fordi nu står den lige og henter en masse data ude på nettet, lægger det ned i vores mappe her og installerer det. I skal være opmærksom på, og det her det er vigtigt, så skriver jeg det bag øret og husk det til evig tid, fordi hvis I glemmer det, så får I et tæsk med et vådt wienerbrød og et spark i skridtet af Henrik. I må ikke installere pakker med npm i et bibliotek, der ikke er blevet initialiseret som en npm pakke. Okay? Det vil sige, sørg lige for, at der er en package JSON i det bibliotek, hvor I skriver npm install. Niklas? Gulp? Den eneste ene? Der er kun en, der hedder Gulp. I må ikke installere NPM-pakker i en bibliotek, altså i en mappe, medmindre det i forvejen er en NPM-pakke. Det kan være, man skal det, eller det kan være, man allerede er i en, hvor der allerede er kørt en NPM-pakke. Og måden, vi kan tjekke det på, det er der en pakke. Hvis man ikke kommer til det, så skal vi høre, hvad der sker. Og det er derfor, jeg siger, at man kommer til med godt vinerbrød og sparke skridtet af Henrik, fordi det er faktisk noget værd ved, hvis man kommer til at gøre det. For det der sker, det som computeren gør, hvis I skriver npm install og så et eller andet pakkenavn, for eksempel, i en mappe, der ikke er en npm-pakke, så går npm et bibliotek op og tjekker, om der er en npm-pakke. Og hvis der ikke er det, så går den et bibliotek op, og så det bliver med indtil den rammer rodet. Det vil sige, at I kan potentielt ændre noget for Windows vedkommende at have en masse npm-pakker liggende installeret ude i C-pladen. Altså rent i C-pladen. Og for Mac-brugere og Linux-brugere, så er det i rådet. Det er ikke så smart. Det er faktisk ret smart. Hvem betyder det så? Hvad siger du? Hvad betyder det så? Det betyder, at du ikke har adgang til dine pakker, så du kan ikke bruge dem til noget. Du har installeret Mac-brugere, du ikke kan bruge dem til noget. Og det fylder op, fordi altså, nu har vi lige installeret Golf.
Hvad er det, 300 megabyte eller sådan noget, vi lige har installeret? Ja, der er mange mapper. Der er rigtig mange mapper, men det skal vi nemlig se på lige med. Så, sig lige nu bare lade. Fordi det laver, det fucker din computer. Du åbner mappen og kigger på den og ser om der er en npm pakke eller der er en package JSON i den. Du åbner mappen, kigger på den og ser om der er en package JSON i den. Det er sådan man ser det. Vi kan også prøve at skrive npm init igen. Se hvad der sker. Mikkel, fortæl os hvad der sker. Mikkel, vi venter spændt. Du ved. Eller, nej, det er et spørgsmål. Jeg siger den ikke, at det er noget, det er. Det gør den. Den prøver. Ja, nu kan jeg bare lov til at ansætte. Ja, lad kontrol til. Du? Hvis man kommer til at gøre det, ja. Bare gå ud og slette det? Ja, og det skal vi lige kigge på nu. Fordi, hvad fanden skete der? Nu har vi installeret noget, siger jeg. Hvordan filen kan vi vide, at jeg ikke bare lyver for jer? Jo, der er flere forskellige ting, vi lige kan gøre. Vi kan kigge i package-json-filen igen. Og nu vil vi opdage, at der er kommet en dependency hernede. Har jeg ret i det? Ja. Det var sgu da heldigt. Der er kommet en dependency. Gulp version 4.0.2. Så det er major version 4, og der er to patches på den. Hvis de også bruger semantisk versionering, hvilket jeg tror, de gør. Men der er en anden måde at gøre det på også. Nu har jeg sat, det er måske lidt dumt lige i dag, men jeg har sat min VS Code til ikke at vise denne her mappe. Det er derfor, jeg lige åbner den i stifinderen, så I kan se den. Men hvis jeg lige går ind i, hvor har vi den henne? Væk med dig. Sådan der. Hvor fanden er skrald henne? Var det ikke derinde? Der. Node intro. Der. Inden i jeres mappe, der burde I have en ny mappe, der hedder Node Modules. Kan I se det? Ja. Prøv at åbne den. Det er alt det lort, vi lige har installeret. Vi vil bare skrive npm install gulp. Det er en masse bitte små pakker, som måske gør en eller anden lille bitte ting, som gulp skal bruge. Så det vil sige, at gulp har også dependencies. Gulp er en npm pakke. Ligesom den NPM-pakke, vi er ved at lave. Så gulp kan også have dependencies. Og dens dependencies kan have dependencies. Som kan have dependencies. Som kan have dependencies. Og det er der rigtig meget af. Så alle de der bitte små pakker har vi nu installeret. Lad os lige se, hvor meget det egentlig fylder. Bare den ene ting. Ah, okay. 13 megabyte. Der var ikke 300 megabyte, som jeg sagde. Men 13 megabyte for gulp. Så det vil sige, vores projekt, vores gulp, eller slutter vores NPM-pakke, eller Node-pakke, som vi er ved at lave her, den fylder lige 13,5 megabyte. Så hvad gør vi, hvis vi kommer til at gøre det der, hvor den så går op i mappetræet, så må vi bare finde den mappe, hvor den der nummer, du så er blevet lagt på slet. Den bliver installeret indtil den finder en package. Den bliver installeret der, hvor den først finder en package, eller indtil den ikke kan komme længere. Så den kan ikke komme længere, end den når til rådet. Ja, for eksempel. En lille ting. Hvis man gerne vil af med noget af alt det, man har siddet og lavet her. Nu leger vi lige, at det er sidst på ugen, og I er blevet eksperter i SAS. Mm-hmm.
Nej, det er også derfor, jeg siger, at nu leger vi lige, at vi er færdige. Så har vi en masse filer liggende her, som kan en masse spændende ting, og vi har Node Modules, som vi ikke længere skal bruge til noget i den her map, fordi nu ligger det bare og tager plads op på vores harddisk. Så kan vi faktisk bare slette Node Modules-mappen, uden at det fucker vores lort op. Prøv lige godt. Slet lige Node Modules-mappen. Har vi slettet? Så tre uger senere, efter efterårsferien, og vi skal i gang med et nyt projekt, så kommer I tilbage til det her projekt og siger, nu vil jeg gerne bruge det igen. Jeg har slettet noget. Jeg har slettet alle de der dependencies, som ligger inde i Node Modules. Nu vil jeg gerne bruge det igen. Skal jeg så skrive npm install gulp, npm install sass, npm install whatever the fuck vi er i gang med, ikke? Men det er unødvendigt, fordi nu har vi et manifest, der fortæller, hvad for nogle dependencies vi har. Så det eneste, vi behøver at skrive nede i konsollen, for at installere de dependencies, vi har i vores manifest, det er npm i eller install. Det gør vi lige. Så er den installeret gulp med alle dens dependencies en gang til. Hvis vi havde flere, ja. Lige præcis. Er det mig, eller flimmer den helt vildt? Altså den pulserer? Ja. Jeg tror også, den er gammel, den der. Den er vist fra bygningen var ny. Er der nogen spørgsmål til det, vi har lavet indtil videre? Eller er I alle sammen med? NPM? Hvad er det? Hvad kan det? Er det rigtigt? At du lavede det forkert? Ja. Hvad virker og ikke? Nå, ja okay, så skal du bare NPM ind. Var der en package lock? Så derfor. Nej. Okay. Det kan vi lige tage med det samme. Det var godt, at du lige fik. Jeg ved ikke, om I lagde mærke til det. Da vi kørte npm init, altså initialisering, der fik vi package json. Men lige så snart vi kørte npm install et eller andet, så fik vi en package log json. Right? Det er en versionsnummer lås på vores npm pakke. Og det betyder, at vi rent faktisk kan undvære package.json nu, fordi nu er der sådan en låst fil, som fortæller, de her dependencies og subdependencies skal vi have i lige præcis denne her version, for at vi ikke breaker noget. Fordi gulp, dem der laver gulp-pakken, har en masse dependencies i bestemte versioner. Og hvis de begynder at lave breaking changes, de her subdependencies, så virker gulp ikke, og så virker vores pakke. Okay? Og hvis vi bare har den, så er det faktisk godt nok. Så det er derfor, det virkede alligevel. Jo, package log kommer, når du installerer noget første gang. Nej, for det sker jo bare. Det er ikke noget, vi nødvendigvis lægger mærke til. Godt. Nu har vi lavet et startscript, og vi har installeret en enkelt pakke her, gulp. Nu skal vi bruge gulp til noget. Nu skal vi gøre noget med gulp. Så nu kommer vi egentlig til det. Nu er vi lige ved at være. Jeg sagde, at vi var to skridt fra. Nu er vi kun et skridt fra. Så nu skal vi finde ud af, hvad gulp er for noget. Vi har styr på, hvad node er. Hvad er node? Runtime environment. Runtime environment JavaScript.
Ja. Hvad er NPM? Som egentlig betyder? Der bliver sagt Node Package Manager, men hvad betyder det egentlig? Ja, til Node-pakker. Svær er det. Så nu skal vi over til Gulp. Og hvad fanden er Gulp så for noget? Gulp er en task manager. Task manager er bare noget, der styrer processer. Noget, der styrer opgaver. Prøv lige Windows-brugere. Alle Windows-brugere, så lige kontrol alt det lige. Kontrol alt det lige. Så kommer der sådan en del fra, hvor I kan trykke joblist, er det ikke? Prøv lige at trykke på joblist. Det gør der ikke fordi. Man kan også klikke Ctrl-Shift-Escape. Åh, det er ikke. Grunden til, at jeg ikke gør det op, det er fordi, jeg lever ikke en Windows. Men den der joblisten der, den hedder på engelsk Task Manager. Det er faktisk en Task Manager, det er bare en proces, som styrer en række opgaver. Hvad er der i den? Hvad har I stået i jeres joblist? Jeg har Google Chrome og Google Chrome. Er det de programmer, der er åbent på din computer? Ja. Ja, det synes jeg faktisk. Og hvis man beder om den er avanceret, så får man også at vide, hvilke underprocesser, hvilke skjulte processer, der kører på maskinen. Og det er alle mulige forskellige mærkelige ting. Synes jeg, det er rigtig som de, der ser mærkelige ting. Gulp er også bare et program, der styrer en masse processer. Det er det eneste, vi gør. Så det vi skal gøre nu, det er, at vi skal lave et lille script, som fortæller, hvilke processer vi gerne vil have, at Gulp skal styre for os. Den proces, vi gerne vil frem til, det er den der med at sygge sat igennem for os. Det er den proces, vi gerne vil have til. Okay? Vi skal lave en ny fil. I må gerne slette den der app-fil. Eller udkommentere tingene inden, for vi skal ikke bruge den mere til det her. Så hvis I har noget stående i den, I gerne vil bruge, så gem den. Jeg skal ikke bruge den, så jeg sletter den. Væk med dig. Delete. Og så skal vi lave en ny fil, og den skal hedde, og hvis den ikke hedder det, så kommer det ikke til at virke. Den skal hedde gulpfile.js. I roden. Ja, hvis man har noget VS Code ikoner installeret, så får man en lille gulp kop. Ved I hvorfor det er det der ikon i øvrigt? Ved I det ikke? Nej. Det er fordi sådan en kop der rent faktisk hedder en gulp. Ja. Nu laver jeg lige knæfanden. Det er sådan noget amerikaner noget. De har jo ekstra større. Har I set nogensinde til Super Size? Åh, gud. Der får man deres lille menu. Det er der svaret, som får man lige derinde. Jeg ved ikke, om det stadig er sådan, men det var lige godt, at det er den også. Men de der kommer, de kan klippe der ikke af, det hedder en godt. Og så er der dem, hvor man gør Super Size, så får man sådan. Det er det, jeg tror, at man bare tror på det. Det er meget, jeg har tænkt længe over, hvad det er. Det er super godt. Men filen skal hedde gulpfile.js. Det er fordi, vi skal køre et program, der hedder Gulp, lige om lidt. Og når vi kører programmet Gulp, så leder den efter den fil, der hedder gulpfile. Okay? Det virker ikke. Præcis. Ja, korrekt. Så den skal hedde gulpfile.js. Er vi med der? Ja. Godt. Over i vores gulpfile. Der starter vi med at importere
gulp. Vi har installeret pakken i vores projekt. Nu skal vi i scriptet her importere gulp, og det gør vi sådan her. Minder det om noget? Hvad minder det om, Elisabeth? Ja. Så når vi har installeret en pakke med npm install hernede, så kan vi require den på samme måde, som vi kan require nodes egne moduler, som for eksempel file system. Okay? Giver det mening? Men vi kan kun gøre det her, hvis vi har installeret pakken. Okay? Har du peget på den? Den siger noget om, at den kan lave det om til et ES6-modul eller sådan noget, ikke? File is a common JS. It may be converted to ES6-module. Ja. Ignorer det. Det er korrekt, at det kan man gøre, men det kan man ikke i Node, fordi Node kan ikke håndtere ES6-moduler. Vi har kigget på ES6-moduler før. Det var den der, hvor man kunne skrive import gulp from gulp. Det har, sådan noget har I set, ikke? Med jeres egne scripts. Det kan vi bare ikke i Node. Det her, når vi importerer og eksporterer på den der måde, som var det, vi gjorde i de sidste 3 uger, det er det, der hedder et ES6-modul. Moduler, der er lavet på den her måde, hvor vi skal require det på den her måde, og de bliver også eksporteret på en lidt anden måde, de hedder CommonJS-moduler. Skal jeg lige skrive det, så husker vi det. CommonJS-moduler. Så det er bare 2 forskellige måder at importere og eksportere noget på. I Node.js bruger vi CommonJS. I browseren kan vi bruge ES6-moduler. I nogle browser i hvert fald. Det er ikke alle browser, der understøtter det, men det kommer. Okay? Og hvis vi i øvrigt trykker på den der, quick fix control, komma. Nej, det er settings. What? Er det den der pære? Jeg har ikke nogen pære. Nå, så det kan den ikke. Godt. Finer. Færre. Okay, nu har vi importeret gulp, så kan vi begynde at bruge gulp. Men vi skal skrive en task. Vi skal lave en task. Vi kunne kalde vores første task, hvad kunne vi kalde hello world? Vi kommer til at skrive mange halvord i dag. Og det gør vi ved at definere en funktion. Sådan der. Der er vi med, ikke? Den venter vi lige med. Det vil den ikke. Okay, vi tager lige source. Hvad minder det her om? Når nu jeg skriver nogle mærkelige ting her, hvad minder det om? Det er promises, det her. Nej, ved I hvad, vi venter lige med den her. Undskyld. Jeg vil lige tage det et skridt før. Sådan der. Nu har vi en funktion, der hedder Hello World, og den konsollogger Hello World. Det er overdrevet kompliceret, det her, ikke? Nu skal vi bede, der skal ikke være timekolon der. Nu skal vi bede gulp om at køre denne her task, hello world, som vores default task. Vi kan også lave andre tasks end default, men det kommer vi til. Så, gulp,
Task, der var den, ja. Default skal køre hello world, sådan der. Her definerer vi en task, der hedder default, og når vi kører vores default task, så skal den køre den funktion der. Okay? Er vi noget? Det er bare fordi, jeg skal lige til at bladre. Over i vores package.json, der skal vi nu op til vores startscript her. Og der skriver vi gulp. Så når vi skriver npm start, så bliver gulp kørt med default tasken. Fordi hvis vi ikke skriver noget efter gulp, så kører den bare default task. Vi kunne også godt skrive default. Men det er unødvendigt, når det er default. Det er jo ligesom ideen med default. Okay? Rasmus? Jeg har ikke en ting, der skal starte. Nej, så laver du den. Den skal bare se sådan der ud. Under scripts. Det vil så sige, at vi i stedet for default ud i den anden, kunne skrive hvad som helst. Ja, vi kunne skrive pølsehorn, så skal vi bare her skrive golf pølsehorn. Så kører vi den task, der hedder pølsehorn. Okay? Jeg kan lige vise det bagefter, men lad os lige se, hvad der sker. Om jeg har trådt i nællerne eller hvad. Jeg har faktisk aldrig nogensinde prøvet at lave et script sådan her. Men hvis vi går herned og skriver npm start, så skulle den køre golf default task. Blah. Det kunne den ikke finde ud af. Åh, det kunne den faktisk godt. Den skriver hello world her. Plus en masse fejl, men de fejl, dem kommer vi til. Det der står, der går galt, det er, at default tasken ikke er completed. Den er ikke færdiggjort. Og det hænger sammen med noget asynkronicitet. Det er fordi, jeg kan lige zoome ind og zoome ud her. Det her er ikke en asynkron funktion, er det? Den returnerer ikke noget promise. Eller returnerer noget for den sags skyld. Og det skal en gulp task gøre. Ellers vil vi få den fejl, som vi lige fik. Men vi har i hvert fald lavet en task. Det kan godt være, at den er fuld af fejl og alt muligt, men vi har lavet en task. Vi har fået den til at skrive hello world nede i konsollen. Og vi har kørt tasken. Så lad os lige prøve at give den et andet navn, bare lige for at se, hvad der sker. Så hvis vi laver en her, der hedder... Nej, ikke sådan der. Pølsehorn. Så den task, der hedder pølsehorn, kalder den funktion, der hedder hello world. Over i vores package.json, der skal vi nu skrive gulp pølsehorn. Når vi så kører npm start, så kører vi pølsehorns tasken. Giver det her mening? Lad os prøve og se, om den eksploderer på samme måde som før. NPM start. Og det gjorde den. Men den skriver stadigvæk hello world. Er vi med? Nej, Niklas ikke. Skal sige lidt, det er bare sådan lidt og Thank you.
Godt. Nu har vi et ekstremt overfladet begreb om, hvad golf er, og hvordan vi bruger golf. Det her, det er the basics. Vi definerer en task, altså en funktion, en eller anden funktion, der skal gøre noget golfagtigt. Ja, det skal den. Hvad den skal gøre golfting, det kommer vi til lige om lidt. Og så definerer vi tasknavnet hernede med golf task, og så hvad for en funktion, der skal køres. Og vi kan også køre flere funktioner, det skal jeg nok vise. Det er fuldstændig basic, så har vi forstået det her. Vi laver en funktion, og så giver vi funktionen et tasknavn på den her måde. Så har vi forstået golf. Grundlæggende. Okay? Så nu skal vi lege lidt med SAS. Men før vi skal lege med SAS, så skal vi selvfølgelig lige installere og lave en golftask til SAS. Så vi skal installere SAS. Og hvordan fanden gør vi det? Nu skal I ikke bare lige gøre det, fordi I tror, I har, fordi jeg går lige af nogle omveje. Men ude på npmjs.com, der kunne vi jo gå herop, og så kunne vi jo skrive SAS i søgefeltet. Og så kommer der en hel masse ting fra. Der kommer SAS fra. Men der kommer også NodeSAS og SAS Loader og StyleLint og bla bla bla. Og så er der sammen også en, der hedder GulpSAS. Det er den, vi skal have fat i. Så vi finder den, der hedder GULP-SAS. Og over i siden her, der står, hvordan man installerer den. NPMI, GULP-SAS. Så det skriver vi over i vores egen konsol. Så der, NPMI, GULP-SAS. Trykker bare Enter. Sådan der. Og hvis I vil tjekke, at der rent faktisk er sket, og at det ikke bare er løgn eller latin det hele, så går I lige over og tjekker jeres dependencies, og ser, at vi nu har GulpSAS installeret herover. Eller skrevet på som vores dependency. Okay?
Er vi alle sammen der? Ja. På, er den i gang? Ja. Nogle gange går det lidt lang tid. Specielt hvis der er en hel klasse, der skal downloade samtidig. Jamen, det er næsten timet det her. Jeg når lige præcis at vise jer, hvordan vi kommer i gang inden pausen. Godt. Over i vores golffile. Over i golffile.js, der kan vi godt lige slette det andet, vi har lavet her. Vi skal stadigvæk importere eller require golf. Men nu skal vi også require SAS, eller golf SAS. Så det gør vi sådan her. Det er ikke noget farligt der. Og jeg skriver ikke golfsas som variabel navn, fordi det er for meget at skrive. Jeg er dog. Okay? Godt. Nu skal vi lave en funktion. Lad os kalde den process sas. Ja, der er alt for mange s'er i den her. Process. Process. Den her funktion, det er den, der skal tygge SAS igennem og spytte noget CSS ud i den anden. Det er det, den her funktion skal. Er det meget svagt, eller du sidder lige og kniver øjnene lidt dernede, Thor? Nå, okay, jeg troede, det var... Ja. Nå nej, men det kunne være, det var brillerne, du var i gang med lige at... Jeg ved ikke, om du har læsfelt. Nej, okay. Godt. Og der er en ting, vi lige skal forstå her. Ej, nu har jeg jo visket ud. Så må vi se, om vi kan huske det. Det vi er i gang med nu. Den her task manager, det her med at tygge, som vi skal i gang med lige om lidt, det her med at tygge noget sans igennem og spytte noget CSS ud i den anden ende, det er det, vi kalder et build tool. Det var jeg med på, ikke? Det sagde jeg tidligere i dag. Og lige præcis det her build tool er en præprocessor. Der var noget, det var. Så vi skal lave en proces, der køres, før vi bliver kørt i browser. Det vil sige, at vi tilføjer et step, et build step, det hedder det, til vores udviklerproces. Altså det med, at vi sidder og udvikler noget, der tilføjer vi i virkeligheden et til rutine. Okay? Det vil sige, at vi skal have vores kildekode, altså den kode, vi sidder og validerer i, den skal vi have liggende et sted. Og den kode, som golf spytter ud i den anden ende, som er process, skal vi have liggende et andet sted. Og der er en meget almindelig struktur, som vi vil se andre steder. Det er source og list. Nej. Source og Dist, det står for distribution. Distribution, altså det, der skal sendes ud i den virkelige verden. Det, der skal distribueres ud til en server, for eksempel. Lidt på en server. Så vi skal have to mark. Den ene behøver vi ikke lave, fordi det gør godt for os. Det er dist mark. Den anden mark skal vi selv lave. Så vi skal lige lave en source mark. Skal den have source? Nej, det skal den ikke. Men det er der, hvor source ligger, så det giver mening at kalde den source. Vi kunne have kaldt den kødsord. Og i øvrigt er der en anden grund til det, det er, at det er en almindelig struktur, vi vil finde inden for sådan noget slags software her, det er, at vi har en source og en dist mappe.
Så hvis andre brugere skal kigge på vores kode og genkende det, så er det meget rart for dem, at vi følger et mønster, de også kender. Okay? Åh, det lød meget, meget Oprah Winfrey, det der. Ja, vi laver en source mappe. SRC. Og inden i den mappe, der vil jeg gerne have en ny mappe, der hedder SAS. Det er der, jeg vil lægge mine SAS-filer. Hvad siger du? Og inden i den mappe, der laver vi nu en SAS-fil. Og den kalder vi for style.scss. Style.scss. SCSS er filtypenavnet på SAS filer. Okay. Er vi glade? Har vi en varm fornemmelse nede i maven? Nej. Hvorfor ikke? Du har lige haft frokost, mand. Ja. Så må du tage noget kage med eller andet. Mikkel har lige besluttet sig for, at vi skal have en kageordning i klassen. Og nu skriver vi noget SAS. Er I klar? Nu skal I skrive jeres allerførste SAS nogensinde. Er I klar? Det bliver godt, det her. Klap lige jer selv på skulderen. I har nu skrevet noget SAS. Det er sgu da ikke din skulder. What? Ja, jeg tror, vi skal tage den her et par gange, før den lige sidder. Ja, ja. Men det her, det er egentlig bare for at vise, at vi har noget SAS. Vi skal nok komme til at skrive noget mere SAS, og i morgen, der får vi også lov til at gå meget mere mok med det. Når både Henrik og jeg er her hele dagen i morgen. Du er også hele dagen i morgen, ikke? Ja, mener nok også. Godt. Så det første, vi skal gøre, det er... ikke red run. Red turn. Sådan der. Red run. Red run. Red run. Okay. Return. Gulp. Source. Return gør vi, fordi... Den returnerer promise, den her. Uanset hvad fanden vi gør, så returnerer den promise. Medmindre vi kører en done i sidste ende. Og det er sådan en ting, man sjældent ser. Så vi returnerer bare, fordi så returnerer vi promise. Det er sådan. Men så skal vi fortælle Golf, hvad skal den kigge på? Hvad skal Golf kigge på? Jamen, den skal kigge på source-mappen. Og inde i source-mappen har jeg en SAS-mappe liggende. Inde i den... Kunne jeg måske have nogle undermapper, som jeg ikke ved, hvad hedder endnu? Så to stjerner. Det er en hvilken som helst undermappe inde i denne her mappe. Og så skal den kigge på alle de filer, der ender med SCSS. Okay? Så det vil sige, at vi kan organisere vores stylesheets, vores SCSS-filer, vores SAS-filer. Dem kan vi organisere i mapper, hvis vi ville det. Fordi nu har vi bedt Golf om at kigge i alle undermapper inde i SAS-mappen. Alle undermapper, uanset hvad de hedder, som ligger inde i SAS. Men det har vi jo ikke udover den. Nej, det er rigtigt. Nej, hvis der er nogen. Og så ellers alle SCSS-filer, uanset hvad fanden de hedder til fornavn, men de skal have det der efternavn, eller filtype navn. Så det vil sige, at
alle SCSS-filer inde i SAS-mappen, uanset om der er undermapper eller ej. Alle sammen. Helt lort. Det er ganske muligt vildt. Hvad siger du? Hvad hvis der ikke er undermappe i en undermappe? Det gør ikke. Det kan godt finde. Når alle undermapper og undermapper er undermapper, og undermapper er undermapper og undermapper, og undermapper er undermapper og undermapper. Godt. Hvad fanden skal vi så gøre med det? Jamen, vi skal putte det igennem et rør. Pipe. Alt det her, CSS, det skal nu igennem en pipeline. Hvad fanden er en pipeline? Ja, det kan du faktisk godt kalde. En leverandør. Jeg har hørt om den nordatlantiske pipeline. Ja. Den der olie ting, som de olie stod i gang med, altså, vil køre ned igennem Danmark. Og fyre olie ned i Sydeuropa. Har I hørt det? Ja. Men det, som vi gør her med den her rørledning, det er, at vi har forskellige sektioner af rør. Sige, nu skal du høre, hvad jeg siger, fordi jeg gentager det. Når du har lidt spørgsmål. Vi har forskellige sektioner i den her lange rørledning, og hver sektion kan noget forskelligt, gør noget forskelligt med det, der kommer igennem røret. Jeg skal lige ved. Ja, sektioner er i vores rørledning. Så det vil sige, at vi kunne i virkeligheden teoretisk set kunne vi have en masse af dem her på, som gør en masse forskellige ting med de her filer, som bliver puttet igennem pipes. Men lige nu, der skal vi kun gøre én ting. Vi skal bare omforme vores SAS til CSS. Og det har vi en funktion, der gør for os. Det er den der. Så vi skriver bare SAS. Det er en funktion, så den skal invokeres. Sådan der. Man kan putte nogle options ind og gøre alt muligt spændende ved det, men det kigger vi lige på senere. Så vores rørledning, den er ret kort. Den har en enkelt sektion. Det er tyk vores SCSS op til CSS. Og så skal vi smide det ud i den anden ende. Nej. Jo, det er også en pipe. Gulp. Dest. Sådan der. Og hvor skal vi smide det ud henne? I distmappen. I vores dist-mappe, som vi jo ikke har lavet endnu. Dist, og så vil jeg gerne have det ind og ligge i assets, og jeg vil gerne have det ind og ligge i CSS-mappen. Sådan der. Så det vi beder Golb om, det er, tag vores SCSS, alle vores SCSS-filer, alle SAS-filerne, typ det lige igennem denne her præprocessor, og smid det ud i denne her ende. Det er det, vi gør. Giver det mening? Ja. Det der står for destination. Det der står for distribution. Okay? Det er dist. Den der hedder dist for destination. Den der hedder dist. Er det vi kalder den, eller er det det, vi kan kalde den hvad som helst, men det giver mening at kalde den her, fordi det er et mønster, vi ser rigtig mange steder. Så for genkendelighedens skyld, hvis der er andre, der skal kigge på dit kode, og som rent konventionsmæssigt giver det mening. Men vi kunne kalde den. Godt. Nu har vi lavet en funktion. Hvad skal vi så? Hvis vi lige tænker tilbage på hvad vi gjorde før. Det vil bare lave sådan en meget forsimplet hello world. Mm. Det kunne vi godt, men det er ikke det, vi skal. Skal der ikke semikoler om det her med SAS? Efter. Ej.
det der, du spørger? Ja. Nej, hvorfor, kan du forklare mig, hvorfor der ikke skal det? Jamen, så kører den ikke. Eller? Det har du ret i, men hvorfor? Det er som afslutning. Hvor er afslutningen? På den anden. Ja. Ja. Det der .den, eller .syntax. Hvis du skrev document semikolon punktum, ville det så virke? Altså, hvis du skrev document semikolon punktum, er det ventet? Nej. Det vil ikke virke. Det er faktisk en lang linje, det her. Jeg skifter bare linje efter hver pipe, fordi det gør det mere overskueligt. Men det kunne i virkeligheden alt det her stå på en lang linje, sådan her. Fuldstændig rigtigt. Det er bare ikke så kønt. Og det er svært for jer at overskue, hvad der står på min skærm, når jeg har zoomet så meget ind. Okay? Så jeg trykker bare enter. Det er også sådan, man skriver det. Det er sådan her, I vil finde det ude i den virkelige verden. Det er meget få psykopater, der skriver det på en linje. Vi skal lige oprette en task, fordi nu har vi en funktion, men vi har ikke nogen task endnu. Nej, gulp dot task. Så skal vi give tasken et navn, default, og vi skal fortælle den, hvilken funktion den skal køre. Process. Sådan der. Nu har vi lavet vores allerførste build tool. Og hvad? Skal vi se, hvad der sker, når vi skriver npm start? Jeg zoomer lige ind, så I også kan kigge med. Nå ja, min den skriver pølsehorn lige nu, gør den ikke? Der skal bare stå gulp der. Sådan der. Hvem fangede den? Var det Ronny? Var det dig, Simon? Lad os lige se, hvad der sker på min her engang. Jeg skriver npm start. Så siger den using gulp file, der står der, starting default, finished after 32 milliseconds. Det var hurtigt. Men lad os lige se, det vi gerne skulle have ud af det, så I lige ser, at nu er jeg nået i mål, når jeg når det her. Vær lige stille og hør efter. Der skulle meget gerne blive oprettet en distmappe. Inde i den distmappe skulle der meget gerne være en assetsmappe og en CSS-mappe, og inde i den skulle der meget gerne være et stylesheet, som indeholder det, vi lige har skrevet. Nu vil jeg gerne bede jer alle sammen, der ikke har fået det til at virke. Alle jer, der ikke har fået det til at virke, vil jeg gerne bede om, kig lige efter hovedet. Inden jeg kommer ned og hjælper jer, eller inden I siger til Henrik, fordi jeg er ondt og ikke vil hjælpe jer, og ikke når Henrik vil hjælpe jer. Tjek lige jeres... Kom igen. For at se, om der skulle være en eller anden lille skrivefejl et eller andet sted. Hvor... Jeg er bedre,
Yeah.
Slapper du lige med, at sidde i gang og arbejde? Ja, det skal jeg nok. På den tur i programmet, det gik så meget.